Hjalte og Tjelle befinder sig på Nordisk Film, og her på scene 4 i Olsenbanden-udstillingen skal vores to småforbrydere duellere i en rekonstrueret scene fra Olsenbanden går amok. Hvis jeg var med i Olsenbanden i dag, så ville det være noget med at stjæle bitcoin fra Facebook. Og så er jeg også fra Jylland. Det skal vi lige huske på. Vi er vant til at hustle os igennem tilværelsen. Og der bliver behov for alle kneb, når Hjalte og Tjelle skal bryde ind til Hallandsens schweiziske præcisionspengeskab, hvor der gemmer sig et sted mellem 6 og 10 millioner kroner i sorte kontanter. Men skabet og adgangen til kontoret er sikret med et kompliceret og yderst effektivt alarmsystem. Jeg vil sige, at jeg kan godt mærke, at der er lidt ekstra sved på panden, fordi vi skal jo bryde ind på Hallandsens kontor uden at aktivere lyssensorerne. Det hele er timet og tilrettelagt. På skift bliver vores to forbrydere udstyret med en fjernstyret tank, som Egon nok ville have kaldt det. Med den skal de deaktivere alarmsystemet til H.C. Hallandsens kontor. I sin tid var systemet koblet op til én stikkontakt, som Egon Olsen skulle slukke for at få adgang. Alarmsystemet er siden da blevet opgraderet, så Hjalte og Tjelle må slukke hele 4 stikkontakter. Stikkontakterne er placeret forskellige steder på kontoret. En under skrivebordet, en under pengeskabet, en under kommoden og en ved siden af sofaen. Stikkontakterne må kun slukkes ved at manøvrere kampvognen rundt og affyre et skud, der rammer plet. Hjalte og Tjelle bestemmer selv rækkefølgen. Den, der hurtigst får deaktiveret alarmsystemet, vinder duellen. I første omgang er det Hjalte. Husk, det er altså ikke pengeskab fra Franciera i Berlin. Det her, det er schweizisk præcision, og det er et super avanceret alarmsystem. Ja, der var første fuldtræffer for Benny, eller Hjalte, om man vil. Og det er en god start, det her. Og det her, det er altså et halvt minut på de første to. Meget mere fingerfærdighed hos Hjalte, end der vel egentlig er hos Benny i samtlige film af serien. Lad os se, om vinklen er rigtig. Nej, jeg skal sgu længere væk. Også fint, han kan bruge sit overblik. De 198 cm kommer ham givetvis til gode her. Der er ikke grænse på antal skud, men det tager tid. Så skal han bruge sit overblik. Ja, der var den. Det virker unægteligt som om, at Hjalte har en plan. Og meget sjældent Benny havde det, men måske Hjalte har kigget en lille smule over til Egon. Så er der altså op af den her. Ja, hvad er det egentlig for et møbel? En chaiselong måske? Man er meget god til at tage sigte med i hvert fald. Lad os prøve at se her. Ej. Lige en forbier. Der var den! Yes! 1,26 til Hjalte. Kan Tjelle, også kendt som Kjeld, komme hurtigere til millionerne? Og vi ved jo også, at Kjeld har en krævende kone derhjemme. Jeg er sikker på, at Yvonne hun er i gang med at tømme internettet for kjoler og blomstrede hatte. I sikker forvisning om, at der kommer 10 sorte millioner hjem lige om et øjeblik. God start! Han har måske i virkeligheden længe haft en fjernstyret kampvogn i sin lille fedtede lægetaske, som han har kunne gå og øve sig med. Ja, han har faktisk de to første væsentligt hurtigere end Hjalte formåede på det her tidspunkt. Så vælger han en anden taktik, ser det ud til, over mod chaiselongen. Jamen, rækkefølgen er jo ligegyldig, bare pengene kommer i hus. Der skal jo også lige være til Børges seniorkonfirmation. Det er ikke billigt at lege service og suppesteg og is nu om dage. Ja, ja, ja. Det her, det er fint. Over et halvt minut til at få slukket den sidste. Yvonne er på vej ud og shoppe. Der var en forbier. Jo. Men spørgsmålet er, om der er råd til to. To forbier. Den her var altså også svær for Hjalte, og han havde endda sin højde at arbejde med, hvor han måske bedre kunne se vinklen. Ej, kan du mærke, Yvonne, hun shopper videre. Hun har brug for millionerne. Jeg aner ikke, hvad jeg laver lige nu. Jeg kan ikke overhovedet se, hvad jeg rammer. Ah, kom så. Den skal være der nu. Det er sidste chance. Nej, der gik tiden, og der gik alarmen. Det er Hjalte, der vinder duellen.